Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg vil komme ind på, hvordan at kongeriget og eliten har lykkes med at få folk til at tro på deres form for sandhed af, hvordan systemet og staten Danmark er bygget op. Og jeg har lige fundet ud af noget nyt igen i dag, som gør mig rigtig glad, og som også beviser, at det jeg er fat i, det er virkelig noget af det rigtige. Jeg hedder Godfred Ketty Christensen. Jeg har lavet en fiktiv person, som jeg styrer, som hedder The Truth Teller. Og så har jeg en anden fiktiv juridisk person, som hedder Jan Andersen, som er fra fødslen, fra dåben, fra registreringen i CPR-registret, været statens eje, da det er påført et juridisk person. Og derfor har jeg valgt at tage et andet navn, fordi alt omkring Jan Andersen er klistret ind i alt mulige former for skandaler fra firmaet Danmark, eller staten Danmark, og det vil jeg ikke være en del af. Se, frem til 1849, der var det kongen, der enerådigt styrede Danmark. Men fra 1849 lavede man det, man kalder Folketinget og folkeafstemning omkring, hvem der skal sidde i Folketinget. Det gjorde man ikke for at lave om på det, og man gjorde det heller ikke for at kongen skulle træde tilbage, og nu er det lige pludselig et folketing, der skulle styre staten Danmark. Det gjorde man ganske simpelt bygget på en løgn. Man gjorde det for at have nogen, som kunne tage det had og det tryk, der var på kongehuset i forhold til måden, at man ledede land på. Man gjorde det for, at man kunne oprette den juridiske person, så man kunne stjæle folks penge legitimt, i hvert fald i forhold til deres opfattelse af, hvem der ejer de forskellige ting, og det kommer jeg netop ind på, fordi det er det, der er spændende. Så de har simpelthen bygget en løgn op. Altså, der er jo ikke nogen politikere, der har noget at skulle have sagt. Det er kongehuset, der bestemmer i samråd med eliten. Altså, det vil sige så dem, som der er med til at... Jeg ved sgu ikke, om de er med til at skrabe penge ind, men de er i hvert fald med til at se store og stærke ud rent økonomisk. Det er sådan, det er bygget op. Det er for, at vi skal tro på, at vi har noget, der hedder demokrati. Og det er for, at vi skal tro på, at det ikke er kongen, der har magten, men at det er politikerne, der har magten. Og derfor er det også, I planter jeres had på politikerne. Det har jeg sgu også selv gjort i flere år, og indtil måske for et år siden. Men nu er det virkelig gået op for mig, at det jeg egentlig godt har vidst hele tiden, det er, at det bare dukker, at vi skal simpelthen rette hvis vi skal have noget had, det mener jeg ikke, vi skal. Jeg mener bare, at vi skal stå sammen og så tage vores magt tilbage. Men hvis vi skulle have noget had, så skulle det være på kongehuset og eliten, frimurerne. Det er helt klart min holdning. Det er dem, der styrer det her land, og det er dem, som der gør dit liv surt. Og de gør det helt bevidst, og de gør det kun ud for, at deres egne interesser, og at de styrer Danmark. I deres optik er det dem, der har skabt systemet, dem der ejer systemet, og det er derfor, de anser dig som slave, også mig, men altså, det er forhåbentlig kun kort tid nu. Så det, jeg har fundet ud af, eller det, som jeg tænkte, der må være et eller andet her. Der må være noget, som der gør, at man kan gøre det her meget mindre, end det egentlig er. Så jeg var inde og søge lidt inde på grundloven. Og hvis jeg lige skubber min skærm lidt til side her, så hvad der står der i grundloven, at, nu skal jeg lige op til det igen her, at systemet, staten Danmark, det er et virksomhed, ligesom kongehuset er. Og det er, der står her, at man tager udgangspunkt i jura og politologi, som beskrives som
beskrives en stat normalt som en juridisk og politisk enhed, ikke en fysisk eller en konstrueret enhed i klassisk forstand. Et befolkningselement, mennesker, der hører til staten. Et territorium, afgrænset geografisk område, selv om grænser kan være omstridte. Men når jeg så går ind dybere i det, så står der, at staten Danmark er i klassisk folkeret og forfatningsret defineret som en juridisk enhed, en konstruktion, men det er sådan jo deroppe, det ikke var. Men det er en konstruktion, der ejer, handler, indgår aftaler og udøver magt gennem sine organer. Og så gik jeg ind og undersøgte endnu mere. Og for at vide, at statsretsligt grundlag i Danmark, det er knyttet til kongen. Og grundloven den indledes med, at paragraf 1, denne grundlov gælder for alle dele af Danmarks rige. Men hvad er Danmarks rige? Er det både arealet, som omkredses og som er blevet kaldt Danmark, eller er det systemet, der er Danmarks rige? Det system, de har bygget op i det her land. Fordi det er nemlig en væsentlig forskel. Hvis det er sådan, at det er et system, de har bygget op i det her land, og det får jeg så bekræftet, at det er. Danmarks rige i grundlov er ikke en fysisk betegnelse for jorden, landskabet eller arealet Danmark. Bang! Det vil sige sig, at selve areal og grunden, som de tager skat for, og på dit hus, som du bygger, er fucking ulovligt. De har valgt at sige, det er deres ejendom, men vi har ikke skrevet under på noget. Det vil sige, at vi kan kræve land tilbage. Vi kan også kræve, at de bare har deres system i en del af Danmark, og at vi skaber vores eget samfund. Så det her, det giver en ny, meget, meget ny perspektiv i, hvordan vi kan gribe det her an. Fordi nu, nu begynder det at blive mere og mere tydeligt, at det her system, det er bare en lille kasse. Bare en lille kasse. I et større land. Og der er ingen ejerskab af systemet Danmark. Kongehuset har ikke ejerskab over jorden i Danmark. Fordi der er ingen af befolkningen, der har skrevet under på det. Du har ikke, jeg har ikke. Hele befolkningen skal skrive under på, at de afgiver ejerskabet på landjorden i Danmark til kongehuset. Og så vil man jo sige, ja, men det kan vi jo ikke, fordi det er jo deres system og sådan ting. Ja, fordi du er her i som juridisk person. Hvis du træder ud af det og erklærer din juridisk person død, så alt, hvad der hedder net, som der holder dig nede, lænker, der gør, at du ikke kan bevæge dig, de er væk. De er væk, og du kan træde lige udenfor, og så er du ude af deres system. Det, der gør det spændende, det er jo, at det vil sige sig, alle huse, alle butikker, alle det er ejerskab til folket. Det har intet med kongeriget at gøre. Det eneste kongeriget, det dækker, det er dem, der bliver inde i det juridiske system, som kongehuset har bygget op sammen med eliten. Og vil sige, der vil vi gerne være. Og de kan så få et hjørne af Danmark, og så kalde det kongeriget Danmark der. Og så kalder vi resten af landet noget andet. Nu er det jo ikke så nemt, som jeg siger her. Men hvis I forstår det her, så vil I forstå, at vi har en enorm magt til at tage hele det her land tilbage. Og så vil I sige, ja, men de har jo politi, og de har jo, soldater og militæret og bla bla bla. Ja, det har de lige indtil folk de finder ud af, hvordan det her det hænger sammen. Så lad os se, hvor meget politi og hvor meget militær de har. Det her det er så sindssygt spændende. Så det, at det her lille boks, som kaldes kongeriget Danmark, Danmarks rige, det er bare et system i landet. Der kunne være 10 af dem, som lever på forskellige måder. Det er det, vi skal forstå. Så det, at du er blevet presset ind i det her lukkede baghold, og blevet erklæret juridisk person i deres system, er genialt fra deres side. Men det er samtidig også med til, at der er så meget svaghed i deres hold,
i, at de kan holde dig fast som juridisk person. Og det, som der er rigtig vigtigt, det er, hvis vi går over i fysisk-biologisk person, og tager et navn til det. Jeg vil ikke have mit dåbsnavn med. Fuck hell no. Det skal bare dø sammen med den juridiske person. Men hvad du gør, det er op til dig. Så sæt et andet navn på, og så tag din dåbsnavn over på din fysisk-biologiske mand-kvinde. Men når vi træder ud af systemet, erklærer den juridiske person for død, så står vi over enhver form for konstruktion af et system, af et rige, af et kongehus, af en juridisk person, af en religion, af et hver virksomhed. Du står over, fordi folket, mennesket, kom før alt det, der blev konstrueret. Derfor er det, at vi har væsentligt mere magt, og det gør også, at bagefter, når det er, som vi træder ud, hvis ikke vi kan få dem inden, så skal de bare betale ved kasse A på, at din skat skal tilbage. Du skal have en løn for alle de år, du har været værge for en juridisk person, som de har fucking ført tilbage i lyset med. Og vi skal have en erstatning for, at de har holdt os i fængsel, mentalt som fysisk, i alle de år, bygget på en løgn. Alt er bygget på en løgn i deres system. Alt. Og alle politikere, det er rent show. De har ingenting skulle have sagt, og hvis jeg tænker lidt om, alle dem, der bræger det rigtige, som siger sandheden, hvor meget har de ændret de sidste 30 år? Ingenting. Fordi de er sat ind til at vise folk, der er nogen af os, der kæmper for jer. Der er nogen af os, som der virkelig gerne vil jer. Hvis I husker et par valg tilbage, eller 3, der var det faktisk Dansk Folkeparti, der fik flest stemmer og kunne sætte sig på, eller i hvert fald nok til, at de kunne sætte sig på statsministerstolen. Hvad gjorde de? De kravlede over i hjørnet og satte sig. Hvorfor? Fordi at lige der kan man ikke sætte dem ind, selvom man har den samme agenda. Fordi deres politik er så ekstrem. Og derfor er det bare, at de bla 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 bla, og de kommer aldrig videre. Og det ved de. De har et manuskript, og det skal de følge. Hvad især? Lars Boje, Pernille Vermund, Mette Frederiksen, alle sammen, de har hver deres rolle. Lad være med at bruge energi på at skælde dem ud. Hvis I skal noget, så læg kongehuset for had. Kongehuset er det officielle, som der ejer det system, som de har fastlåst dig i. Men det er ikke landet Danmark. Det er vigtigt at forstå. Der står her, at Danmarks rige er en juridisk konstruktion, system, stat, ikke selve det fysiske land, naturen eller jorden. Bang! Det her er så vildt. Det er så fucking vildt, det her. Jeg vil ønske, at de ikke var bange for at træde ud af det her. Fordi det vil virkelig, virkelig være fedt at gå videre med det her. På min springer, Godfred Ketty Christensen, kommer jeg i gang, når jeg kommer hjem fra ferie om en uge. Og der kommer et step hver uge, om hvordan du kan løsrive dig fra systemet. Hvordan du kan være i systemet og fungere i systemet. I hvert fald indtil de finder ud af at lave nogle regler, lovgivninger, som gør, at du ikke kan. Men jeg kommer til at lave step by step derinde. Det kommer til at koste et lille beløb at blive medlem derinde. Men I vil også senere kunne få for et meget lavt pris adgang til alle de juridiske dokumenter, jeg har lavet. Både på engelsk og på dansk. De er ikke helt færdige nu, men når de er. Det her, det var første udsendelse omkring det, og jeg vil komme ind på de forskellige systemer, ældreområdet og børn og alle de her ting her undervejs i det her. Hvis I har spørgsmål til det her, så stil dem ind i Messenger-gruppen, eller send det på den mail, som der er opgivet her. Jeg håber, I vil følge med fremover, og der vil også blive mulighed for at donere, om så det er 10-20 kroner, whatever, herinde. Jeg skal bare lige have kørt min konto og kontonummer ind på. Tak for nu.